Jamen, vi står jo her på Døllefjelde Musemarked, simpelthen hedder det, her på Lolland, og det er kæmpe stort, altså et enormt stort kræmmermarked. Alle partierne er her, SF er selvfølgelig også, og vi går rundt med sådan en her kurv og prøver at lokke dem med mine flyer og nogle bolcher. Der er rigtig mange, som har opdaget, at der er EU-valg, det er jeg faktisk rigtig positivt overrasket over. Og så er det også bare et dejligt sted, fordi det er bare helt nede på jorden, ikke, som folk er flest i joggingbukser og træsko. Der er ikke nogen fine fornemmelse hernede på Døllefjelde, det er helt sikkert. Og synes, der bliver taget godt imod os. Jeg er kandidat for SF, og det er til EU-parlamentet. Det er om en måned, så der har været 7. juni. Det var så lidt. Det er nice.